Hos Bilsalg.dk bygger indskrivningen på 5 kategorier af skader. Fra K1 til K5. K1 og 2 er typiske skader som følge af normal brug af bilen. De vil sandsynligvis kunne udbedres ved en normal klargøring af bilen. K3 er eksempelvis de skader, vi kalder bilkabuler. Skaderne er pletvise og kan laves uden at hele bilen eller større dele skal males om. K4 er skader, som minimum kræver delvis omlakering. For eksempel buler, der ikke kan rettes ud, uden der skal males om. K5 skader er dele, der helt mangler, eller dele, der er så beskadiget, at de skal udskiftes. Det er ikke kun det udvendige af bilen, som vi gennemgår. Skjolder på sæderne, ridser, huller i instrumentbordet eller sæderne bliver skrevet i rapporten. Efter undersøgelsen af bilen modtager du rapporten, så du kan se, hvordan skaderne er blevet kategoriseret.